og velkommen til Mathilde og Cats Freakout Show. Grunden til, at vi tykker på tyggegummi lige nu, det er fordi, at vi kører en dyst lige om lidt. Hvor det gælder om at lave den største boble. Og I vil vælge, hvem der laver den største boble. Bubble. Boble, ja. Alt kan ske. Hvem der laver den største boble. Så derfor. Og vi bliver ved med at lave nogle bobler, indtil vi finder ud af... Vi gør det cirka et minut eller noget. Gider vi ikke mere. Okay. Og vi starter om 2 sekunder. 20 sekunder, 15 sekunder cirka. Så. Vi kan ikke forstå på internettet. Jeg kan ikke lade være. Okay. Ja. Så begynder vi. Du snyder. Du snyder så meget. Du har 2 tyggegummi i munden. Du snyder! Jeg snyder ikke, jeg ligesom bare tyggegummi i munden. Det var god. Jeg hader den. Den er ond. Sidste chance for at lave en stor boble. Og så slutter vi. Og jeg kommer over det hele. Om 1 minut. Det kræver om mig. Du har 10 minutter, okay. Jeg tykker vi over det hele. Jeg kan lære det her. Det var da man lavede med stående hånd. Jeg har et stort hoved, når jeg sidder sådan en lang fremme. Har du så sekunder? Så er vi færdige. Ej, den er lang. Den er nede om den her. Nå, det var ikke det om mig. Nå, vi er færdige. Ja. Og selvom det var skide dårligt, må jeg finde en venner. Og den er taberen. Skal jeg have en udfordring? Skal det? Jo. Jo. Så kom med nogle sjove forslag. Ikke klamme, som at gå over og slippe på det dørhåndtag i døren. Fordi det er pænt ulært. Eller andet, altså klædet i... Jeg har en god en. Har jeg også. Klædet i klovnekostyme og gå rundt med det ude på vejen. Selvom de her drengepitter er os igen. Eller man kan gå midt ind på torvet, stå og danse med en til noget musik, og stå og danse med en fjollet ting. Og så tager vi den på YouTube bagefter. Det kunne man også vælge. Skal vi tage mere for det, så tager vi den og danse til en anden udfordring. Vi klæder os sjovt ud. Ej, I vælger. Ja. Vi klæder os ud som en clown og gør en, vi går til strøget. Og så går vi midt ud på strøget, eller det gør taberen. Og den anden filmer. Fuck, hvad er der? Og så den anden filmer. Og ellers så, og den anden mulighed, I kan vælge, det er så nummer 2. Det er, at vi laver en dans, og så går vi ind og danser men inde på strøget. Vi stiller os op og danser. Personen, der tager. Altså danser vi jumpstart, ikke også? Ja, vi prøver. Vi finder på en eller anden dans. Et eller andet lidt noget. En eller anden til latterlig dans i en latterlig kostymer. Så. Ja. Ja, vi ses en anden gang. Se en anden gang.